Det er fordi, det er Roskilde Spil, man snakker som spiller, og den begynder vi altid med. Og så kommer vi med en polka, der er en eller anden grund, der hedder den grønne ål. Den er nede fra Falster. Thank you.
nummer det. Para a companhia.
Tak. Ja. Nå, der bliver faktisk kontroller i aften, kan jeg jo. Over den her, så bliver det en lille englænder. Vi står og læser, hvis den ene halvdel går der, og den anden halvdel går der og laver de der super akker, så tror jeg, det kommer til at passe. Så synes jeg, det er en lille englænder, super akker. Thank you.
bare gør det samme, uden at synge. Eller at synge det.